Grindsted Apotek. I 1942 var dette apotek den mindste i landet. I 1908 blev apoteket bygget på hjørnet af Borgergade og Kirkegade, og der ligger apoteket også nu. Apoteket i Grindsted har været bygget mange steder i byen. Der er mange mennesker, der har overtaget apoteket, for eksempel når den gamle ejer han døde, eller når han ikke gad at have apoteket mere. I 1933 blev Jørgensen ejer af apoteket og gik på pension 14 år efter. Han var 71 år gammel, da han gik på pension. I 1982 kom den første lille computer på apoteket, og lidt efter kom de 6 andre computere, som holdt styr på en masse ting, som for eksempel patienternes medicin og receptioner. Det første apotek i Grindsted blev bygget fra ca. 103 til 105 år siden. Apoteket åbnede fra ca. 100 år siden. De valgte at bygge et apotek i Grindsted efter udbud og efterspørgsel og hvad der er behov for i lokalsamfundet. Det første ord, der falder en ind, når man ser apotek, er for det meste medicin. Nogle slags medicin på apoteket bliver stadig blandet der på apoteket. Hvis folk skal have noget flydende medicin til halsbetændelse, så bliver det blandet på apoteket. Ellers kommer det for det meste udefra. Vi tror, at der stadig er et apotek i Grindsted om 50 år. I gamle dage hed det piller, men i dag kalder man det for tabletter. Man stod og fremstillede piller på apoteket i gamle dage. Man bruger næsten det samme til at lave medicin af, som man gjorde i gamle dage. Man har nogle lægestoffer, som også er i tabletter, og så har man nogle fyldemidler. Men selve medicinen fylder ikke så meget, så man er nødt til at have nogle råvarer for at fylde, så man kan have noget synke.